Det kan måske være lidt forvirrende, hvad er en Team copenhagen godkendelse og hvad er en Team Danmark godkendelse? Det vil jeg prøve at komme lidt ind på her. Det er to forskellige godkendelser, som giver adgang til at man som eliteidrætsudøver eller talentfuld udøver kan tage en ungdomsuddannelse samtidig med at man får tid til sin træning. Generelt set så kan man sagtens søge begge dele samtidig. Faktisk så kan det være en god idé. Hvis du både får en Team Copenhagen og en Team Danmark godkendt, jamen så kan du frit vælge, hvilken en af dem du ønsker at gøre brug af. De giver adgang til lidt forskelligt, det vil vi komme ind på senere, men de giver også adgang til forskellige skoler. Og det kan være en god idé at søge begge, fordi man kan faktisk godt gå på en Team Danmark linje på Team Danmark gymnasium. Det kan fx være Falconergårdens gymnasium, det er der mange, der gør her i Københavnsområdet så går de der og har deres skolegang, men samtidig så deltager de i morgentræning i Team Copenhagen, men det kræver altså en godkendelse begge steder. Og et godt eksempel på det, det er, at vi har nogle atletikudøvere, som går på skole med deres Team Danmark-ordning på Falconergården, men tirsdag og torsdag morgen, så træner de sammen med Team Copenhagen på Østerbro Stadion, hvor vi har en specifik atletiktræning. Så det er en god mulighed for dig, hvis du kan gøre begge dele. Ellers er du naturligvis velkommen til bare at bruge af den ene eller den anden. Med en Team Copenhagen godkendelse, så kan du søge ind på de skoler, som Team Copenhagen samarbejder med. Skolerne kan du se her på vores hjemmeside. Men skolerne giver dig mulighed for at deltage i vores Team Copenhagen træning tirsdag og torsdag morgen. De giver dig også noget fleksibilitet i hverdagen, hvis ellers du er ude i god tid og tager kontakt til din vejleder på skolen. Og derudover, så vil de hjælpe og støtte dig igennem forløbet. Du kan ikke forlænge din uddannelse, som du fx kan som Team Danmark elev. Så det vil sige, at du skal tage din uddannelse på normeret tid, ligesom alle af de andre elever, der går på skolen.